Hej YouTube, jeg vil gerne sige tak for de 20 subscribers, jeg har fået, og de over 1000 views, jeg har fået at vide. Over 1000 views har jeg fået af jer, og det var rigtig dejligt, og husk bare at blive ved med at fortælle jeres familie, jeres venner, jeres kat, jeres hund, jeres ged, hvem nu end ved jeres rumvæsen, og hvem I nu har derhjemme. Endda jeres bamse, hvis I har sådan en der. Ja. Og så vil jeg bare gerne lige lave et lille trylleshow. Jeg laver mere af dem, hvis jeg får noget med 20, nej nu har jeg 20, men 30 eller 40 eller 50, men hvis jeg kommer op på 100, så laver jeg nok noget andet special. Og ja, jeg tror bare, jeg går i gang med at trylle. Først jeg vil starte med det at putte den her lille dingelingeling. Den vil jeg gerne putte ned igennem det der, eller sådan herop, og så er det så meningen, at den skal ryge herned. Og vi starter med at gøre sådan her. Abracadabra, bum. Det var fisen, men jeg sagde, at den kom ned. Okay, så prøver vi. En. Og så sidder vi abracadabra, bam. Swag king. Og så ser vi, om den tredje nu kan ryge ned. Bam-bam! Det var knips. Og der var de alle sammen tre. Så nu så vil jeg så lave, hvor det, jeg har sat dem alle sammen i sådan en række her, hvor den her den går igennem den. Og så skal jeg så få dem til at falde ud. Er klar? Bum! Nu burde de lige. Sådan har de også siddet fast i sjoven. Og nu vil jeg så gå videre til mit vilde korttræk her. Og jeg tror bare, vi starter ud med kongen. Og så laver vi lige det vilde blanke kort. Og så til allersidst, så I lige kan se dem, alle S'erne. Tak for alle de mange subscribers, eller det er jo 20, men det kan godt blive lidt mere. Og hvis I gerne vil se flere af de her specials her, så husk at fortælle jeres skede, jeres kat, jeres familie, jeres ven, jeres hund, jeres whatever I nu har derhjemme. Jeres plakaten der. Hvis jeg en dag har en dinosaurus eller en optimist, så fortæl den det. Fortæl din ven Bukaj det. Fortæl din ven Torben det. Altså bare en eller anden. Fortæl, at de skal subscribe. Og tak for over de der 1000 views der. Og endnu nogen, som I også skal subscribe til. Det er de her to lækre drenge. Mm, det er altså de her. De vil nok også godt. Jamen så kig 23. De vil nok også godt lave nogle, et par gode specials. Ja, et par gode specials, hvis de får det. Hvis de får muligheden. Jeg regner med at lave en beanbussel, hvis jeg skal. En beanbussel. Og sådan her. Sådan der, og så tror jeg også, der er andre, der skal med. Og yeah. Tak for... Tak for de mange subscribers, og ja. Tak for den her gang.